Hej med jer alle sammen. Vi vil egentlig bare lige ønske jer en rigtig god weekend og et lille input her fra maskinrummet. Og Michael, hvordan går det i dit formandskab? Jeg synes, det går rigtig, rigtig godt. Jeg har en rigtig, rigtig god stab af mennesker omkring mig. Det vil sige, at vores forening har nogle rigtig, rigtig gode bestyrelsesmedlemmer, udvalgsmedlemmer og andre, som hjælper mig ja, faktisk ved sit tæt på hver dag. Og det gør det jo rigtig, rigtig let at være mig. Så sker der jo ret mange ting i vores forening. Der er en masse nye ting på vej, hvilket jo også gør, at det er en glæde og nærmest en lykke at være formand for vores forening. Er der noget, hvor du sådan bare er helt vildt optaget af lige nu, er noget af det, der sker? Ja, altså, jeg ved ikke, hvor meget jeg kan komme ind på de ting, der sker. Altså, her om lidt, så kommer der jo en overraskelse ud, og altså, jeg kan næsten ikke være i min krop for at dele den. Det er sådan lidt hihi-agtigt og sådan noget, ikke? Ja. Men vi skal ud og fortælle en historie om os selv, om det, vi kan, og det, vi står for. Vi kommer til at cementere vores registrerede psykoterapeutordning endnu mere. Øh, Nu ringer min telefon, så der er jo også optaget af der. Ja, Det skal være løgn. Skal vi lave den om, ja? Skal vi lave den om? det behøves vi ikke. Det er jo Nej, bare, det er lige prøv at høre, meget. det er jo Det er jo det, der fordi, det var sker inde i nogen, maskinrummet, ikke? livet leves. Det er jo sådan, det er. Ja. Men nej, som jeg siger, øh, det jeg er optaget af, det er selvfølgelig fortsat, at vi gør det rigtigt, og at vi gør det ordentligt, og vi gør det på den dygtigste måde. Så Mm. den aktionsforskningsuddannelse, som jeg jo er heldig at være en del af også, den er vi næsten færdig med. Jeg sidder sammen med en rigtig, rigtig dejlig menneske, der hedder Eva, og laver aktionsforskning på nogle spændende ting, som det kan jo være, at vores medlemmer får lov at se vores resultat en dag. Mm. Og det har været en meget, meget spændende proces at dykke ned i. Altså, hvad er kvalitativ, kvantitativ forskning? Hvad betyder det at indsamle data? Hvad betyder det at skulle formulere nogle teser, og så finde ud af, om de giver mening? Hvad lærer vi undervejs? Så altså, det er jo også en af de ting, jeg har været optaget af rigtig meget her det sidste stykke tid. Ja. Og hvad skal det bruges til? Vi skal løfte til niveau 7, så vi kan stå ved siden af dem, som har en master i nogle gode ting. Jamen, så kan vi også stå på mål for, at vi også er meget, meget veluddannet og har en stor indsigt i forskellige ting. Helt vildt, ja. Øh, Politisk, jamen det bliver jo et spændende år, hvor at Folketinget lige er åbnet igen. Øh, vi presser på for at komme ind og tale med forskellige dele af huset på Christiansborg. Vi vil rigtig gerne, eller jeg vil rigtig gerne snakke med sundhedsministeren. Jeg vil rigtig gerne snakke med hvad hedder det, undervisningsministeriet, fordi vi har udfordringer på mental sundhed inden for børn og unge. Mm. Jeg kunne også godt tænke mig at snakke med dem, der har med de ældre at gøre. Og så må man sige, det er jo sådan rimelig bredt, men jeg repræsenterer også en bred skare af både psykoterapeuter, men også mennesker, vi møder, når vi som terapeuter arbejder. Øh, så det er jeg også optaget af. Ja. Og så fordi der er så mange ting, jamen, så er jeg også bare glad i det. Nej, hvor er det godt. Altså, jeg har virkelig indtryk af, at du er en ret aktiv formand. Altså, du lægger faktisk rimelig mange timer i det, ud fra mit perspektiv, og hvad er mange Mm. timer, men altså går til brødet, eller hvad man siger, går til bidet. Ja, Øhm, vi har jo lige haft et møde, for eksempel med vores forsikringsselskab Top Danmark, og det synes jeg er mm. super spændende også. Jeg er meget optaget af det her med at kunne komme ud måske med nogle muligheder til vores medlemmer, som vi nok Ja, skal komme ind på senere. Det var, ja. det var sådan en dejlig fed moment at gå på weekend med, synes jeg. Så Mm. har jeg også i dag holdt et møde med en fra politisk udvalg, hvor vi skal kigge lidt nærmere på Falck Healthcare i forhold til at få vores REX-psykoterapeuter ud, og kan for eksempel gennem den måde gøre en forskel inden for psykoterapi selvfølgelig til nogle af deres medlemmer i Falck Healthcare. Ja. Det synes jeg også var en fed ting at gå på weekend med. Mm. Men jeg er simpelthen optaget af det her årshjul, vi kører i inde i maskinrummet, og jeg havde Ja. selvfølgelig også bare lige lyst til at give vores medlemmer et lille indblik i sådan en dag som i dag, Mm. som egentlig er en hvilken som helst dag. Hvad er det så, der foregår inde i FDP's maskinrum? Og Det må også så være, får undskyld, jeg afbryder, fordi det er noget af det, fint. jeg synes, at der er væsentligt, det er jo, at jeg begynder sådan at læse mig ned i, eller tale mig ind i, blive oplyst i, hvad det egentlig er, det vi laver.
Så jeg tager nogle løbende sådan, nogen vil kalde det stikprøvekontroller. Det vil jeg ikke sige, det er. Jeg bruger så ordet alligevel. Men så ringer jeg så til vores webudvalgsformand og hører, hvad han laver, hvad han er gang i. Så ringer jeg til optagelsesudvalget og vores, vores studieudvalg og forskellige sådan, at blive klogere på, hvad der sker der. Og der bliver altså opmærksom på, hvor mange timer der bliver lagt, og Ja. hvor stort et stykke arbejde der bliver lagt. Og det er ikke uvæsentligt at komme ud med. Så jeg er jo også optaget af, at vi har altså nogle mennesker, som virkelig arbejder for os alle sammen. Altså, vi skal fandme være stolte og glade ved, at vi har så mange. Kan vi bruge flere? Ja, for fanden. Hvis der sidder nogen i foreningen, som drømmer om at lave foreningsarbejde, som kunne tænke sig at komme ind og lave noget omkring kommunikation eller politiske arbejde eller andet, tag fat i os, fordi vi kan sagtens bruge masser af kræfter. Så kigger jeg meget på økonomi. Jeg synes, at vi skylder vores medlemmer, det vil sige jer, der lytter her om lidt, at vi bare tager den økonomi, der kommer ind, som alle de steder, vi kan opsummere på, det vi vil gøre. Det kunne for eksempel være, at der skal ske nogle hjemmesidsoptimeringer. Det kan være, at vi kan gøre det på en anden måde. Det kan være, at det, vi gør lige nu, det faktisk er den allerbedste og billigste løsning. Det kan vi kun finde ud af ved at turde kigge ned i det. Mm. Så det er også nogle ting, jeg har været meget optaget af. Det er, kan vi stå på mål for foreningens medlemspenge? Ja. Og vi har brugt rigtig mange penge også på en etablering af det her klagenævn, vi har nu, som kom i stedet for etisk råd. Det har kostet en masse penge. Det kommer vi til at forklare noget meget mere om i detaljegraden senere, om ikke andet så i hvert fald på generalforsamling. Men virkelig, virkelig spændende proces. Jeg glæder mig ikke. Og ja, det er rigtigt. Jeg bruger rigtig mange timer, og hvad er det? Det er nok mere end 7 timer om ugen på det her. Men det er Ja. også okay. Det gør mig glad. Jamen, jeg kommer bare lige til at tænke på i den forbindelse, at netop det der med vores aller vigtigste samarbejdspartner af alle, hvis man kan sige det sådan, fordi alle vores samarbejdspartnere er selvfølgelig vigtige, men det er Mm. Styrelsen for Patientsikkerhed. Det er simpelthen Ja. number one prio, ikke? Og det der med at få tingene til at spille i forhold til at leve op til vores egne, men også dem, der er registreret inde hos dem, de her kriterier, kvalitetskriterier, der er det Mm. bare noget, man kan sige, hvis ikke, at vi kan stå på måls for, at vi lever op til at have for eksempel et klagenævn, der følger reglerne på Mm. den måde, og det siger jeg ikke, at de ikke gjorde før, men hvor det er dokumenteret lidt mere kraftigt, ikke? Mm. Mm. Hvis ikke vi gør det, jamen så prøv med at have en rigordning, og så prøv med at følge med ude i samfundet. Det er Ja. simpelthen så vigtigt. Og så hørte jeg lige en opfordring fra dig. Det var jo, Mm. hvis der er nogen, der sidder og har nogle frivillige hænder, så meld jer Mm. ind under fanerne, fordi vi kan godt mangle varme hænder en gang imellem. Så det var Ja. en fed lille opfordring at gå på weekend med. Ja. Og Det er, det, og det er slet ikke kedeligt. Det er ofte hyggeligt. det er jo mega godt fællesskab, og vi får lov til at arbejde for vores branche. Får Mm. lov til at lave lobbyarbejde med en upcoming branche, selvom vi har været her i mange år. Så er vi på samfundsplan jo stadigvæk en ung branche. Altså for Ja. eksempel, nu ved jeg godt, jeg har nævnt det før, men fysioterapeuterne, det tog 100 år fra at de startede op med det, der hedder sygegymnastik, øh, til at det faktisk blev en bacheloruddannelse, ikke? 100 Mm. år, og der er vi alligevel meget unge, og vi er kommet mega langt i forhold til etableringen i Danmark, ikke? Jo, bestemt. Så det er altså fedt lille indespark her, inden vi går på weekend. Lige Øh, præcis. Så vil jeg også bare lige jeg sige har... derude, Ja, øh, kom. Psykopres, det kommer til jul. Der kommer et julenummer, altså ikke til den 24. december, men lige op til jul, så man har hele julemåneden og kan sidde måske med en dejlig kop varm gløgg eller et eller andet, man har lyst til, æbleskiver, og læse lidt om psykoterapi, som kommer til at handle om traumer og chok og kriser på alle mulige ledder og kanter i forhold til institutter og hvilke skoler, der kører med det, og nogle enkelte terapeuter, der også har nogle perspektiver på det, og Mm. nogle forskellige, hvad skal man sige, teoretikere, vi tager fat på. Så glæder Ja. jeg til det også. Og det er jo et af mine allerstørste fokuspunkter, det er krisetraumer. Så jeg er meget spændt på, hvad jeg skal sidde og kigge i, når jeg drikker min gløgg her til jul. Men du kommer jo faktisk til at skal have en aktiv rolle, fordi jeg kommer til at bejle lidt på din dør, om du har lyst Jo. til at blive interviewet lidt af mig, Ja, måske. ja, Ja. igen, endelig. Ja. Ja, altså ikke lige nødvendigvis på den her måde, men til en artikel, ikke? Mm. Mm. Jamen jeg står gerne til rådighed. Ej, hvor fedt. Nice. Ja. Men er det ikke bare det? Vi sender Det folk er på bare, weekend med. jo, øh,
Kærlighed, knus og kram. Kærlighed. Det lyder, altså, vi skal røre hinanden noget mere på kinderne og på ryggen. Ja. Vi skal kramme noget mere. Vi er alt for stor afstand til hinanden, og jeg synes, jeg vil slutte af med den her. Når vi råber af hinanden, så er det fordi afstanden imellem hjerterne er blevet for stor. Vi skal holde op med at råbe, vi skal tale roligt og pænt og sødt, og så skal vi tættere på hinanden, og så skal vi kramme. Måske en lille smule fesen herovre fra København af, men det er faktisk det, jeg er optaget af i dag. Jeg vil gå ned og kramme mine børn og min kone. Det lyder dejligt. Det vil jeg også. Ja, Altså ikke din kone og dine børn, men dem jeg har omkring mig. ja, Tak ja. for det, Michael. Vi Selv sagt, ses. god weekend. I lige måde. Hej. Hej.